Kan vi lige få lidt ro i studiet? Hallo? Så er jeg klar. Er du klar? Mm-hmm. Jeg er også klar. Du giver bare, eller også? Ja, det er dig. Er det mig, der trykker? Det er dig. Altså, den optager. Nej. Kom nu! Skal vi starte forfra? Kan vi ikke redigere det derude? Eller? Jo, det kan vi. Okay. Børns dårlig motorik. Bliver børnenes motorik stadig dårligere? Vores hypotese her i gruppe 2 er, at ja, det gør det. Det er selvfølgelig en generel vurdering, men også vores erfaring fra dagligdagen. Derfor spørger vi, hvad skyldes dette? Og her er nogle mulige årsager, som vi ser. Børn er blevet mere stillesiddende, de bliver transporteret overalt i bil, barnevogn, bus osv. De bruger for meget tid foran skærmen, og flere bor i byen og har længere til natur og rekreative områder. Dette synes vi er problematisk. Derfor opfordrer vi til et øget fokus på krop og bevægelse i dagsinstitutionerne, samt et opråb til forældrene om ikke at parkere børnene foran skærmen, ikke at transportere børnene overalt, og til generelt at have et fokus på krop og bevægelse i hjemmet. Vær bedre til at opfordre deres børn til at bevæge sig mere og bedre. Med andre ord, parker bilen frem med jernhesten eller ud og gå en tur.